Jeg hedder Annette Spangsberg, og jeg vil kort her fortælle et lille klip omkring behandling af babyer, sådan fra 0 til 1 år. Hvordan foregår en behandling, når jeg laver biodynamisk kraniosakralterapi? Det forældre oftest kommer med, og som deres børn har problemer med, er, at de ikke kan sove. At de ikke kan dreje hovedet til den ene side for eksempel, at deres baghoved er blevet fladt. I dag siger Sundhedsstyrelsen jo, at babyer skal ligge på ryggen, men det giver bare en udfordring for nogle børn, fordi vi faktisk får et fladt kranie af det. Det er noget, jeg kan arbejde med her med biodynamisk kraniosakralterapi. Andre udfordringer, de har, det er de klassiske med ondt i maven, forstoppelse eller generel utilpashed. Utilfreds, ikke kan sove ret lang tid ad gangen, ikke kan falde til ro. Under graviditeten og også fødslen sker der nogle ting, som kan påvirke det lille barn. Heldigvis går det rigtig tit godt, og oplevelsen er også bagefter, men det gik jo som det skulle. Men derfor kan det lille barn sagtens have haft eller fået en påvirkning undervejs, som faktisk sidder i kroppen stadigvæk. Og det er noget, det biodynamisk kraniosakralterapi kan hjælpe med. Det ser ikke ud af ret meget, når jeg behandler. Det skal du bare være indstillet på, men der sker meget. Du vil ofte også selv kunne mærke det, at du bliver træt, når du er her, fordi hele din krop også slapper af, selvom jeg ikke holder ved dig. Men i det følgende vil jeg lige sådan kort ridse op, hvordan foregår en behandling, hvilke overvejelser kan man lige gøre sig, inden man kommer her, så man er lidt forberedt. Det er ikke ligesom at gå til læge eller fysioterapi. Jeg afsætter op til 3 kvarter per behandling til de små børn, så der er tid til det, der nu skal være tid til. Biodynamisk kraniosakralterapi kan ikke sammenlignes med andre behandlinger, hvor det ligesom er teknikker, der gør behandlingen. Derfor er det vigtigt, at der er ro og nærvær omkring dit barn, når jeg behandler. Det vil være godt, hvis den ene af jer forældre tager med jeres barn herhen, at det ikke er bedsteforældre lige denne her gang, og eventuelt jer begge to, hvis I ønsker det, men det behøver I ikke. At søskende de kan blive passet imens, hvis det kan lade sig gøre, og at mobilen er helt slukket. Du er den vigtigste person i dit barns liv, derfor har du også en vigtig rolle her under behandlingen. Biodynamisk kraniosakralterapi adskiller sig fra andre behandlingsformer ved, at udover at behandlingen består af, at jeg lægger hænderne på dit barn, består den også af, at jeg lytter til forskellige rytmer og tilstande i kroppen, som gør, at jeg ikke lige siger så meget under behandlingen. Jeg trykker ikke eller masserer, men holder blot. Jeg laver ikke en undersøgelse af dit barn fra top til tå, men mærker efter, hvor der er brug for, at jeg skal holde mine hænder. Jeg lægger først mine hænder på dit barn, når det er klar til det. Derfor kan det godt gå lidt tid første gang, før jeg holder ved dit barn. Behandlingen kan udefra se ud af lidt, men med mit nærvær og hænder på kroppen får kroppen simpelthen mulighed for at skabe balance igen. Ofte bliver dit barn træt undervejs. Det er blot et tegn på, at der sker noget i kroppen, og kroppen slapper af. Du vil også selv kunne opleve dette, uden at jeg har hænder på dig. Behandlingen foregår derfor også, selvom jeg ikke har hænderne på dit barn hele tiden. Børn er gode til at vise, at nu kan de ikke have mere behandling, eller at de har brug for en pause. Så det får de. Babyer kan også have brug for en tør ble undervejs eller noget mad, så det er der afsat tid til. Behandlingstiden for mindre børn er kortere end hos voksne, men jeg afsætter op til 3 kvarter, da der skal være tid til, at de barn bliver trygge ved at være her, inden jeg lægger hænderne på. Hvor meget tid der bruges, afhænger af hver enkelt behandling. Nogle gange vil babyen behandles længere tid end andre gange, men jeg behandler kun, når dit barn er klar til det. Har du nogle spørgsmål til behandlingen, eller spørgsmål til, om jeg kan hjælpe dig med dit barn, er du meget velkommen til at ringe til mig på telefon 31 15 31 05. Ring gerne på hverdag mellem 12 og 1, der prøver jeg på at være ved telefonen og besvare opkald.